Nu byder vi velkommen til en mand, der sagde farvel til et liv på skærmen for at dyrke sin passion for kunst. Ja, det var jo dig, Peter Kjær. Velkommen til. Jo, tak. Du sagde jo farvel til den her fuldtidskarriere på tv og som entertainer for i stedet at kaste over bøgerne og studere kunsthistorie. Hvad var det, der fik dig til at skifte spor? Jamen, jeg tror, jeg har jo i mange år arbejdet med tv, hvor vi har haft meget korte deadlines. Og det er jo også fantastisk. Du kender det jo sikkert selv. Men jeg havde sådan en, hvad skete der så med fordybelsen? Fordi jeg ved, at, og det er der andre, der kan skrive under på, jeg har tunnelsyn. Det vil sige, hvis jeg lægger mig fast på noget, så kan jeg altså komme rimelig langt, uden at skulle lade mig distrahere af mange andre ting. Og sige, hvad sker der med den evne? Hvad sker der med fordybelsen? Og på det tidspunkt lavede jeg blandt meget andet et program, der hed Testnationen, hvor vi forholder os til IQ. Og i den forbindelse snakkede jeg med Anne Elisabeth Knudsen, som er en, der har forsket meget i hjerne og læring. Og hun sagde, at hvis man virkelig ville udvide øverste etage, og jeg mente, det var der i hvert fald mulighed for i mit tilfælde, så skulle man fokusere på noget, som man normalt ikke arbejdede med. Så det jeg gjorde, jeg lavede et dogme. Jeg fik fat på sådan en brochure fra Åbent Universitet, så sagde jeg, dogmet er, at jeg skal finde noget, jeg absolut ikke forstår noget af. Og det var måske ikke så svært på det tidspunkt, men jeg faldt så over noget, der hed komparativ kultursociologi fra lokale processer til globale processer. Så var der sådan en halv side, der stod noget med noget meget småt, som jeg ikke forstod noget af. Og så gik jeg i gang med det, og efter et halvt år, så kom jeg altså tørskoet i land på den anden side. Og det, jeg forholdt mig til, det var Kayapo-indianernes oprør mod den brasilianske regering i Amazonas i 1988. Så hvis du har brug for det på et tidspunkt, så siger du bare... Altså, man skal aldrig sige nej til at udvide øverste etage, men det endte jo med, at du er blevet kendt med i kunsthistorie. Og vi skal faktisk lige se dig på dit nye arbejde. Statens Museum for Kunst. Ja, tak. Guided tur på Statens Museum for Kunst. Og tag så rigtig godt imod vores vært, Peter Kjær. Det, jeg godt kan lide ved ældre malerier, det er, at som oftest er der en historie indfældet i det. Men ikke helt almindelig omviser. Det her af Rubens, synes jeg, er fantastisk. Og de spørger ham til råd, så det han siger, det er, at hvis I ikke kan blive enige, så det vi gør, vi får bødlen til at flække barnet, så får I et halvt levende barn hver. Det var her i Danmarks Nationalgalleri, at Peter Kjær scorede sig et studiejob som kunststuderende med et lidt fyldigere CV end sine halvt så gamle medstuderendes. Arbejder han ikke sådan traditionelt med lys og skygge, han arbejder med, at ansigtet har en kold og en varm side. Og så er der en grøn stribe ned langs næsen, og hun har formodentlig ikke haft en grøn stribe i virkeligheden. Peter Kjær! For inden den tidligere tv-vært skiftede høje seertal ud med et højt blikstal, velkommen til Hit med Sang. var Peter Kjær fast inventar på skærmen. Ja, god aften og velkommen til Aftenshowet. Det er jo helt forrygende vejr her i København. I starten af 90'erne brød han igennem som Brian igen på radio. Hallo, det er Brian. Hej Brian, det er børnetelefonen. Ja. Har du fået noget ro? Han fortsatte som sjov mand, nu på tv. Ja, velkommen. Du har simpelthen tunet ind på landets hotteste tv-kanal. Og så var vejen ellers banet for en lang tv-karriere, hvor Peter Kjærs ansigt var garanti for god underholdning. Men i dag kan han kalde sig akademiker. Det, jeg godt kan lide, det er jo, at der er sådan en kæmpe spændvidde inden for kunst, ikke? Det her kan man jo, hvis man var sådan, kalde et stedspecifikt værk, det er lavet på stedet. Man kan også sige, hvad fanden er det her for noget? Det er jo en lerpølse. Og det er endda med 12 12-taller på studiet. Ja, det var en flot lerpølse. Ja. Og flotte karakterer, må man jo sige. Jo, tak. Men hvad var det, der var galt? Altså, hvad var det, der manglede i dit tv-job? Jamen altså, man kan sige, at den der blanding af netop de der korte deadlines, så jeg tror, jeg var kommet et sted, hvis man havde sådan en lidt... jeg har haft meget privilegeret tv-karriere, og tak for det. Men til sidst havde jeg sådan en fornemmelse, og det er min egen fornemmelse af, at jeg fik lov til at arbejde med nogle formater, som manglede en god håndværker. Og jeg elsker at være en god håndværker. Men jeg havde det sådan, hvis jeg kan få indholdet til at matche min værktøjskasse som vært, eller som formidler, så ville det jo være fantastisk. Og efter at jeg ligesom var kommet i gang med at læse, og havde ligesom ført skuden over mod kunsten, så kunne jeg jo tydeligt se, at hvis det kunne lade sig gøre, formidle, og så min interesse for kunst. Det kunne være fantastisk at få de ting til at smelte sammen. Du har også sagt, at du følte, du manglede at gøre en forskel.
Jeg synes altid, man skal gøre en forskel der, man er. Altså tøjet skal passe til det, man arbejder med. Og jeg ved, at jeg kan gøre en forskel her, fordi jeg har noget erfaring i det at formidle. Og jeg har jo fået lov til allerede nu at få lov til at formidle med kunst i mange forskellige samlinger. Altså på Statens Museum for Kunst, hvor der er en meget, meget væsentlig samling. Og jeg har fået lov til at lave nogle programmer for DRK om kunst. Har det ikke også været skræmmende at skifte spor på den måde? Altså, det var skræmmende i starten, fordi hvis du kigger på min studentereksamensbevis, så vil jeg sige, find en loop, hvis du skal finde noget. Altså, fordi alting kunne godt forstørres, i hvert fald karakteren. Det var ikke 13-taller? Det var det ikke. Det var det overhovedet ikke. Så lige i starten vil jeg jo helst stille op i noget, jeg har en chance for at vinde i. Det vidste jeg jo ikke på det tidspunkt, men jeg vidste bare, at jeg måtte gøre et eller andet. Jeg skulle have gang i det der fordybelse. Og det viste sig så, at jeg ramte jo min interesse, og så det at kunne arbejde med det på en fornuftig måde. Hvordan har det egentlig været? Fordi det, jeg tit tænker kunne holde folk tilbage fra at hoppe på skolebænken i en sen alder, er jo økonomien. Ja. Altså, hvordan har du fået det til at hænge sammen med en rimelig vellønnet tv-karriere til så at sidde på skolebænken? Dårligt, hvis du skal have kortformen. Ja. Hvis du skal udvide svaret en lille smule, så kan man sige, at de første 6 år kan man tage halvtids. Så tager det lidt længere tid. Det sidste år har jeg gået all in, de 2 sidste år. Men mit billede er, det var, hvis jeg havde været Usain Bolt og god til at løbe. Ikke? Hvis jeg ikke havde gjort det, jeg havde gjort, så var det som om, at jeg stillede op i verdensmesterskabet i 100 meter løb, og så stoppede efter 95 meter, og så sagt, hvad? Men har du måske skæret ned på noget forbrug, eller hvad søren gør man? Fordi man lever af rester. Man lever af rester. Jamen sådan er det. Altså jeg var jo kommet et sted, hvor jeg siger, men vil jeg stoppe her, eller der var jeg nødt til at gå all in, fordi man kan følge en drøm, man kan have en drøm, man kan også forfølge den. Og jeg havde også en anden trigger, det var på et tidspunkt, hvor jeg udlavede et stykke journalistisk arbejde. Så sidder jeg med 2 mennesker, som er vellønnede og har, altså begge 2 er direktører, og så siger den ene i en kaffepause, siger til mig, han kunne godt tænke sig, at han glæder sig til at blive pensioneret, fordi så skulle han til at læse historie, og det havde altid haft hans store interesse. Og det kan jeg forstå. Det er jo fantastisk. Jeg havde det bare sådan, jeg skal altså ikke vente til, at jeg bliver pensioneret. Og hvis man spoler lidt tilbage i min egen historie, så må jeg også sige, at jeg har klaret mig i rigtig mange år med charme, selvtillid og lækkert hår. Men nu er der blevet mindre hår, så skulle jeg også ligesom finde på noget andet. Altså, det var nødvendigt for mig at forfølge det. Og ja, det tog 8 år, men jeg står jo på benene på en helt anden måde i dag. Jeg vil sige dig tak, fordi du kom og fortalte om din drøm, og hvordan du har gennemført den. Og tillykke med de flotte karakterer. Tak.